3D-print er en rigtig relevant teknologi for mange danske fremstillingsvirksomheder, fordi det giver nogle muligheder for at fremstille innovative produkter, som ikke er mulige med traditionel fremstilling. Nogle af de største fordele, man kan få med 3D-print, det er i produktudviklingen, hvor du rigtig hurtigt kan gå fra idé til et fysisk produkt, så du kan få nogle flere iterationer på din produktudvikling rigtig hurtigt. Men også i produktionen er der et rigtig stort potentiale, og vi ser rigtig mange, der opbygger nogle solide business cases på det i øjeblikket. Det første råd til en dansk virksomhed, der gerne vil i gang med 3D-print, er, at de udpeger en 3D-print-pioner i virksomheden, som er ansvarlig for at få det kørt ind. Han skal så ud og få noget inspiration. Det kan være alt lige fra et 2 timers inspirationsworkshop til et kursus over nogle dage eller nogle længere forløb. Kig på hele produktionen. Det er meget ofte nogle andre steder, end de forventer, at gevinsterne med 3D-print kommer ind. Det kan være noget så simpelt som et hjælpeværktøj eller et fikstur, som sparer noget tid ved samling eller i produktionen, og så er det et godt sted at starte. Derefter så kan man så tage mere og mere avancerede skridt, begynde at kigge på hjælpeværktøjer eller begynde at kigge på produktion af færdige produkter. Print nogle Star Wars-figurer. Køb en printer, kom i gang med at printe noget, tag den derfra. Få medarbejderne til at tænke på den her nye kreative måde, der udnytter 3D-print. Og det går typisk rimelig stærkt. De første par uger er det rigtig sjovt at lege. Så begynder de at tænke det ind i produkterne, og så kommer de rigtig smarte idéer. Når man først er kommet i gang med 3D-print, så anbefaler jeg, at man giver sig til at tænke på industrialisering af det, så man ikke bare tænker små prototyper i plastik, men at man indgår et samarbejde med en partner, der har noget erfaring med de industrialiserede processer, som for eksempel SLS eller SLM. For vi ser ofte, at det største potentiale er i produktion af færdige produkter.